Hallo. Velkommen tilbage. Den her video, den er lavet på dansk, og den skal tage, vi skal snakke lidt om de første 100 dage, jeg har været i Thailand. Fjols, mand. Cut. Halløjsa, velkommen tilbage. Vi skal tale lidt om det første år i Thailand. Hvordan det går. Op og nedtur selvfølgelig. Men alt er fint hernede fra, kan jeg lige sige. Og der har ikke været så mange, hvad skal man sige, bump på vejen, som man siger. Det har været fornuftigt hernede. Vi har altid været udfordringer med det. Og det har jeg da også haft. Op og nedtur. Men absolut mest optur, vil jeg sige. Så det er jo kun godt. Jeg trives rigtig godt hernede. Og jeg har ikke fortrudt på noget som helst tidspunkt, at jeg tog springet og flyttede til Thailand. Det må jeg indrømme, det har jeg ikke. Og lige nu, der er jeg nede på ved Dong Tan Beach i Patanak. Og det er jeg simpelthen fordi, at jeg lige var ude at spise med kæresten. Det er gutterdag i dag, den 22. maj. Så derfor og vi var ude og hygge os lidt, have lidt tid sammen. Det var tiltrængt. Jeg arbejder jo alle uger 7 dage. Og det var ikke det var ikke en 7-4 job, kan man sige, det jeg har. Men vi kan da lige prøve at se til jer, der ved, hvor jeg er henne, eller som har været i Papsonakkerne ved starten. Det er for at se her. Det er simpelthen her, jeg er. Her. Det er jer, der kender det. Og som I kan se derop, der har vi jo Jam Chen Sauer. Så til jer, der har været her, så er I nogenlunde ved viden om, hvor jeg befinder mig henne lige nu. Jeg er lige ved at få, at jeg bliver kørt ned. Og herovre, som I kan se, hvis I overhovedet kan se det, det er Kolaren. Men for helvede, hvor er det flot. Prøv lige at se. Livet, det er bare bedre i Thailand, end der i Danmark. Det synes jeg absolut, der. Så som sagt igen, jeg har ikke fortrudt et eneste sekund om, at jeg tog beslutningen at flytte til Thailand. Og der kørte rundt i bilen. Så det er derfor, jeg ikke bliver lavet om til et roadkill her. Men altså, alt i alt, det er godt. Jeg har en super chef. Og nu
nogle super kollegaer med det arbejde, jeg har. Og så er det i hvert fald, at jeg ikke bliver kørt ned. Det var en hård højsæson, fordi der var sagt hernede med smadret på. Så det, der var ikke noget slag over, og nu kommer lavsæsonen. Det er jo så nu, vi skal til at nyde det, hvis man kan sige på den måde. Men der er afsindelig stille hernede allerede nu. Her maj måned. Og her, der kan I så se livreddernes både. Og nu er det Downtown Beach. Så kommer vi ned til. Jeg skifter lige over på modsatte fortor. Der er masser af aktiviteter hernede, som I kan se. Det er jo super hyggeligt. Beachvolley. Og med palmer i baggrunden og en lækker solnedgang. What's not to like about it? Altså, og det er faktisk min nærmest en baghave, det her, jo. Så det kan jeg, andre, der har muligheden for det. Jeg siger ikke, det måske lige skal være i Pattaya Jomtien for eksempel, men det er nok et af de billigste steder at leve, som, hvor du har det her. Altså, bjerglandskab, du har store by, du har natteliv, du har lokale markeder, du har det hele hernede. Det kommer an på, hvem det er. Er du strandmenneske, så er der også masser af plads til det hernede, jo. Så, men altså, prøv at se en gang. Jeg er sgu da luksus at kunne bo sådan et sted som det her. Og arbejde hernede. Og jeg ved ikke, om der er nogen, der kan huske det. Jamen, for mit tidlige arbejde hjemme i Danmark. Jeg sagde altid, inden jeg blev 50, så boede jeg i Thailand. Jeg sagde faktisk 45 til at starte med, men lavede den om til 50. Jeg landede hernede i 23. Der var jeg 45 år gammel. Og blev udlandsdansker. Så. Men jeg synes, at det var bare lige en opdatering for mig til jer, om det første år i Thailand. At alt er vel, og jeg har ikke fortrudt et øjeblik. Så, men I må passe på hinanden derhjemme, indtil vi ses. Hygge jer, husk, like, share, subscribe, okay? Takker. Vi ses.